Jeg synes ubetinget, at det bedste ved det her projekt er, at elever skriver med et formål, fortæller om deres egen hverdag, som nogle andre børn i den anden ende af landet kan få glæde af. De 2 venskabsklasser fra Fjerritslev og Amager har skrevet bøger til hinanden. Og i dag skal de læse bøgerne op. Færdig fik vi pølsehår. Skriv og Læs er et digitalt læringsværktøj, hvor børn i indskolingen kan blive forfattere til små bøger, samtidig med at de faktisk bliver bedre til både at skrive og læse. Jeg synes jo, det er godt for alle børn, men især dem, som er i gang med at lære at knække koden, hvor det stadigvæk er svært, er det rigtig, rigtig godt. Normalt, når børn skriver i skolen, så skriver de jo måske i et kladehæfte eller på et stykke papir, som oftest ender i skuffen eller i bunden af skoletasken. Men her skriver vi rent faktisk med et formål. Der er nogle modtagere, som kommer til at læse de her bøger, som eleverne har skrevet. Og det er motiverende for utrolig mange børn, at man ikke laver det til skraldespanden, men rent faktisk med et formål. Jamen det er jo godt, fordi at du behøver jo sådan set ikke at differentiere på nogen måde, fordi at eleverne, de bevæger sig på det niveau, de er på. Og lige meget om man er langt fremme, eller man stadigvæk har lidt svært ved læsningen, så er der ikke noget, der er rigtig forkert. Jeg tror, at skærmen det er mere børnenes platform, end det er min. Og jeg tror, at des mere de får lov at arbejde derinde, des bedre går det. De kan også godt skrive i hånden. De synes bare ikke, den er så sjovt. Fordelen ved at arbejde med Chromebooks i forbindelse med den her tidlige skrivning, det er, at både Chromebooken og også programmet Skriv og Læs har ligesom fjernet alt unødvendig støj for eleverne. Så det, der er fokus på dem i den her proces, det er at skrive.